Hvad kommer der frem nu? Nej, det er til at give massage på ryggen. Hallo, der er ikke noget at sige. Hvad er der med dig? Det var lækkert. Yay. Det er noget, der siger sig selv, mand. Hun har kræfterne. Ja, kom i gang. Nej, undskyld. Nej. Jeg skulle hen og filme. Undskyld. Nogen der vil. Okay, det er også noget varmt. Eller ikke sjov. I må godt begynde. Vi skal lige over. Ej, det er også en åndfærd. Jeg er lige jogget der på tæerne også. Ja. I må ikke holde ved bordet, jo. Nej. Så vi holder herude ved bordet. Vi holder herude ved bordet. Nej, gå nu væk med det. I må ikke holde ved bordet. Nej, gå nu væk. Vi ryster jo. Nej, nå, hvem siger 1, 2, 3 gå? 3, 2. Ej, vende. Vende dig. Vend dig. Det skal da gå rigtigt. 3, 2, 1. Nu! Den sletter jeg til hende. Nu og så er der oppe på dansebordet inden for de ude. Vi rette marmorplade her. Så vi er også trebenet. Det er jo trebenet. Det ligger bare... Jeg er nok ligegyldigt, fordi... Er det ligegyldigt, så tager vi det? Nej, jeg mener, selvom jeg tager min venstre, så vinder du. Jeg har ingen kraft. Du har lange arme, det siger det til mig, det der. Jeg kan ikke nå bordet. Så nu må du godt vinde. Jeg skal venstre hånd. 1, 2, 3, go! Og så må du Der bliver presset. Men Connie kommer igen. Hun skal lægge kræfterne i. Kom. Må vi så lige sige, det er en lille smule fejl. Ja, det skal du bruge, Tina. For helvede. Ja, men vi tager også ind i venstre. Ja, fordi Tina, hun kommer til nu. Men ikke i virkeligheden. Du skal lige så langt ind der. Og Tina, vi skal Kom mødes, det der skal lige op. Man må ikke have op på... Så må man ikke have arme. Det går ikke, når du ikke har lige lange arme. Det er fint nok. Sådan. Vi holder fast i det. Man må ikke holde fast i det. 1, 2, 3, go! Så kører vi. Connie, hun. Kom så, Connie. Hvem bor på landet? Der er så overskyet, ikke? Man ser Connie, prøv at slippe det der, så kom igen. Jeg tror, du skal ud og grave noget mere hest. Det var ikke helt sagt. Prøv at snakke. Så prøv at komme igen. Giv ryg. Så du bare laver ingenting. Du skal bare ryge. Så har vi afsluttet den her dag. Kom så, Berit, mand. Væk med armen, mand. Du skal ind med den. Hold da, det er ligegyldigt. Det ligger jo bare. Uafgjort. Nå, hvem er klar til Tina? Vi har i superbryder her. Tina Pedersen. Hun har Vestenskovsbæltet. Hun skal alligevel op mod en anden Vestenskov. Der er to sorte bælter. Nej, så skal du nok... Der er ingen, der vil tage den her. Ja.
Er det virkelig præmierne værd? Du skal hvile lidt, jo. Der ryster hele min arm. Okay. Connie, er det den, du er bedst i? Læg nu bare om, som I har lyst til. Det er jo ikke fordi... Nej, det er kan jeg ikke. Min arm er længere. I holder dem, som I har lyst til. Så bliver det sådan rettet. Læg nu bare om, som I har lyst til. Hvad er det? Connie, Nu, 2, 3, nu. 2, 3, go! Det er ligesom at pigestofkamp. De river også, som de har lyst til. Nej, du holder ikke under bordet, du. Så er det bedre, Tina. Hold du under bordet. Hold du fat i bordet. Nej, jeg har ret på storplan, og det er vidt. Tina, hvis du vinder nu, så er du vundet. Du må ikke lige... Så... Prøv at tage den anden arm. Tag den anden arm. Ej, jeg tør. Tag den anden arm. Endelig snakker de sammen. Ej, så kan jo lige være enige. Endelig snakker de sammen. Vi skal albuerne sidde sammen. Hold nu op med at blande jer. Så må I komme med begge arme. Nu skal I ikke holde jer. 1, 2, 3, go! Så! Jeg kan ikke sætte seriøst. Se de måder. Så står på bunden! Jeg tror, hun blev stærkere af ret at slå unger på ham. Vi kan lægge om lidt senere. Ja, men altså, jeg er jo lige så ødelagt. Er I begyndt? Connie, der er muskler. Det sidste kan hun ikke, der. Hun lægger det godt. Jeg så ikke, nej, det er længe siden. Så er det fint nok, så når I bare med højre. Og I sidder lige som jeg lyst til, så længe I begge synes det. Kan der? Så du slutter bagefter. Over the top. Husk nu filmen med Stallone, ikke? Må man røre bordet her? Nej, det må man ikke. Ned med armene. Er I klar begge to? Skal den om på ryggen? Er I klar? 1, Om på ryggen. 3, go! Skal den om på ryggen? Ja, ja. Kom nu, Larsen! Kom nu, far! Larsen kan få i gang med. Kom nu! Han løfter helt til kroppen og færd, du kan overhovedet. Han løfter helt til kroppen. Det er ammer! Det er ammer, så vil jeg den der. Lars, han opgiver, det vil sige, Benny, han har vundet. Benny, man må ikke holde fast i stolen. Det kan han vinder med 50 point. Og Benny. Det skal jeg ikke fortælle dig, jeg har lagt Benny ned. Ja, ja det har vi gerne. Og nu er du kommer. Du skal skrive på det,